Hej så alle sammen, og velkommen til mig. Skal vi selv lave sådan en intro? Ja, vi læser vel gerne have det. Og i dag skal vi lave, vi lægger stemme til hinanden. Så jeg har lavet en sketch, og Simon har lavet en sketch. Så Simon fjerner lyden fra sin, og så skal jeg sætte stemme over hans. Og jeg har fjernet lyden fra min. Simon skal lægge stemme over min. Og ja, vi har fået inspiration fra Møller. Okay, vi starter med at se min originale video. Ja, interessant her. Så lad os bare gå i gang. Simon? Hvad? Det er allerede. Skal vi lave noget? Hvad fuck skal vi lave? Hvad? Du skal ikke spørge, hvad vi kan lave. Du skal bare finde på noget. Din fucking idiot, jeg hader dig! Mener du det der? Ja, det gør jeg. Jeg hader dig fucking meget. Og alt i alt ønsker jeg bare det værste. Idiot! Simon, Felix, undskyld, jeg havde ikke været en dårlig bror. Simon, jeg hedder ikke Felix. Gør du ikke? Hvad hedder du så? Simon, vi har været brødre så mange år. Du ved jo godt, jeg hedder toiletbræt. Toiletbræt. Hvis jeg ser min, som jeg har lagt stemme over din. Ja. Okay. Hvad synes du om den der video? Den var ikke ligesom min. Nej, Simon. Okay, nu kommer min, som jeg har lagt, eller så nu kommer Simon, som jeg har lagt stemme over. Psst. Hvad? Kan du godt lide at kysse? Ej, hvad fanden er det for noget at sige, hvad? Nå, men hvis du godt kan lide at kysse, så skal du bare komme til mig, fordi jeg har alle de forskellige kys, du kan lide. Mener du det? Ja, det gør jeg. Det bliver formidabelt. Åh, oh, nej, det koster 17 kroner. Kan du ikke lide kys? Lad mig nu bare kysse dig. Hvorfor er du så besat? Jeg gider ikke at kysse dig. Åh, men jeg vil så gerne. Vælg lige. Vil du gerne kysse? Nej, ikke mere, fordi du er sådan en dum idiot. Jeg hader dig pækligt, hvis du er så irriterende, mand. Det var rigtig slemt. Det der pisser. Det der pits i stedet. Pits. Du fik ikke rigtig så meget rigtigt. Skal vi se min originale? Ja. Nu ser vi min originale. Så det bliver spændende. Den er uhyggelig. Eller uhyggelig. Den er meget uhyggelig. Hallo? Er det politiet? Ja, det er politiet. Der er en mand i mit hus. Hvorfor griner du? Det er fandme morsomt. Der er en mand i mit hus, der har tænkt sig at dræbe mig. Og du griner. Ja, du må sgu hygge med den mand. Hygge mig? Ja, eller så skal du ud og filme ham for bevis. Skal jeg gå ud og lede efter ham for bevis? Skal jeg filme ham, eller hvad? Ja, da.
Det var min originale. Åh nej, jeg glæder mig til at se, at du har lavet. Du er bange, fordi jeg blev ret bange. Nu skal vi se Simons version. Hvad? Oh my god, den er i tiden. Hvad fuck var det? Du lader lyd. Var det godt? Hvad er det? Nej, nej, nej. Oh. Ah. Jeg tager dig i din bænkebidder. Hey, er doktoren? Ja. Du skal komme nu. Nu. Hvorfor skal jeg komme? Der er en mand. Kæmpe spurt! Ja, der er en dreng herinde, han er på vej lige nu. Kom nu, jeg er bange, jeg er bange! Du svin! Sådan snakker man kraftedeme ikke til mig! Kom nu bare! Shit, det gør. Kan du bare komme? Altså, jeg gider ikke det med. Altså, jeg venter bare. Kan vi ses, svin? Var der nogen? Der er ikke nogen. Er der nogen? Nå, der var ikke nogen. Fuck, det gør det der. Det er en fornøjelse. Det var fandme sjovt at se det der. Fuck, hvor det var sidst. Noget af det er rigtigt. Ja. Eller... Nå, men tak fordi I gør så med. Husk at like og subscribe og trykke på klokken, så I kan få notifikationer. Næste gang, vi lægger en ny video. Hej hej.